Ja. Ja, du skal have 5 piler nu. Så tager du den her. Sådan. Tak. Ja, selv tak. Godmorgen, Erik. Godmorgen. Har det så godt, Erik? Det går fint. Ja, du skal have taget den her, hvad hedder det, pussen til... Ja, en lille. Ja. Så, Den kender jeg godt, den er jeg god til. det er godt. Det er fint. Det er dejligt. Det går godt. Så Tak skal du var have. det. Hej, Så hej. tak. Goddag, Karen. Goddag. Du skal have dine øjendråber i dag. Okay. Og jeg går lige ind og kigger, hvor mange du skal have. Ja. Der står en i hver øje. Jeg går lige ud og finder øjendråberne. Hvor har du dem henne? Det har jeg... Undskyld. Køleskab. I køleskabet. Ja. Det var så fint, du kan huske det. Ja. Jeg går lige ud og henter dem. Okay. – 25, 26, 27, 28, 29, 30. Det var så fint. De lå i køleskabet. Okay. Så starter vi lige med højre øje her med mine skuldre. Okay. Læner hovedet godt tilbage. Og her der er det vigtigt, at vi ikke får spidsen på pipetten til at berøre. Så vil lige blinke et par gange. Hvordan føles det? Ja, det er godt. Det er godt. Ja. Men ved du hvad? Så har jeg kun lige en ting mere. Jeg skal lige have givet dem her, vinket dem af. Sådan. Ha' en god dag. Hej Tak. hej. Hej.